Jeg har læst den her bog, som hedder 7 gode råd, hvis du absolut skal på sportsferie, fordi din farfar har fået en rejse af sin vens Ben, som for øvrigt har knæs med hoften. Den er skrevet af Katja Vesselbo Døsing, og den handler om den her dreng Hugo, som I kan se stå her, som skal på sportsferie med sin farfar, søster, anden søster, farmor og mor, og så også sin far, som ikke kan se på det her billede. Og det gider han bare ikke, og det starter heller ikke godt, for det starter med, at det bliver stoppet i den der ting, man går igennem for at tjekke, om man har noget ulovligt med. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Fordi at lillesøsteren her, hun har gemt hunden i hendes kuffert. Så det er nok ikke så smart. Så bliver det så stoppet, for det må de ikke, mindre de har billet. Og det går overhovedet ikke godt. Overhovedet ikke godt for ham på den her rejse, fordi ja, så der sker så mange dårlige ting, jeg kan sige, jeg kan ikke vælge nogen, jeg kan fortælle. Nå ja, der er den her med, at hans lille søster bliver smurt ind i chokolade, i sådan en chokoladefontæne. Og så vasker han hende af i poolen. Så alle folk skriger og løber op, fordi de tror, der er nogen, der har lavet lort i poolen. Og det er overhovedet ikke smart. Og så er der så ham her, farfaren her. Ham her. Han er seriøst bare så irriterende for Hugo. For så skal han med på en 7 km cykeltur, og så skal han med ud og spille tennis. Og Hugo, han er bare træt. Han vil meget hellere sidde på deres lækre hotelværelse med en cola og film. Det var det, jeg havde for jer i dag. Hej hej.